Velkommen til denne video nummer 4 i vores serie om daglig håndtering, daglig administration med Bifrost. I denne her video der vil jeg gerne vise jer et af de mere basale, eller hvad skal man sige, almindelige brugsscenarier for begrænsede tjenester. Nemlig den, hvor man kun vil give adgang til et udvalg eller en delmængde af de lag eller feature types, der er på en tjeneste. Til det formål har jeg her på skærmen, jeg har oprettet en tjeneste, en VMS tjeneste, som har en hel masse lag i sig, med nogle data fra Andorra, et lille land i Europa. Og oven på den tjeneste har jeg oprettet denne access, som I kan se på skærmen, hvor jeg har givet adgang til disse tre lag, Andorra Land Use, Andorra Natural og Andorra Roads, men ikke alle de lag, der står herover. Og nu vil jeg gerne vise jer, hvordan det ser ud for slutbrugeren. Og til det formål, der har jeg tændt for mine cookies, og jeg har oprettet mig et projekt, som jeg vil åbne. Sådan her. I kan se, at jeg har hentet lige præcis de tre lag, som jeg havde adgang til. Roads, Land Use og Natural. Jeg kan se. Roads, Land Use og Natural. Og det ser sådan her ud. Man vil lynhurtigt kunne indse, at Roads, Andorra Roads er nok alle de her linjer. Der er endda forskellige kartografi på linjerne, og der er nogle af dem, der har vejnavn og sådan noget. Og Land Use og Natural er nok henholdsvis de her grønne polygoner, henholdsvis de mere grålige polygoner. Det kunne jeg selvfølgelig, ja. Så nu har jeg i hvert fald fjernet de der Land Use. Og der var nogle grønne der, som var en del af Land Use faktisk. Sådan er det. Det jeg vil vise jer, det var, hvad der sker, hvis nu jeg fjerner Andorra Roads fra listen over de tilladte lag. Hvis jeg skifter herover til cookies igen, og jeg giver mig til at panorere rundt, så vil man se to ting. For det første heroppe, der vil man jo så kunne se, at der er nu ikke længere nogen linjer nogen steder. Og den anden ting er, at man kan se her, at der står nede i loggen, at serveren svarede forbidden, altså forbudt, på en URL, som er min tjeneste. Og hernede, ja, jeg tror, der står lige et L deroppe i enden. Men man vil kunne se, at det er lige præcis forespørgselen efter det her Andorra Roads lag. Det fik jeg altså ikke lov til. Lad os så lige prøve at gå tilbage her og tilføje ladet tilbage igen. Og så husk at klikke Save. Og så bør jeg kunne jo panorere her i min tjeneste. Og vupti, så dukkede der dukkede linjer op igen med vejnavn. Sådan fungerer det, når man administrerer begrænsninger på lag-niveau. Tak fordi du kiggede med.